Kære Luke, da du var lille, der blev du døbt i Ballerup Kirke. Er det rigtigt? Ballerup Kirke. Jeg forældre havde vi rejse. Bare sådan, som man lige kan se det. Ja. Ballerup Kirke. Ja. Du er en stor dreng, og derfor spørger jeg dig, Luke Schweigård Schmidt, vil du konfirmeres nu i den kristne tro? Kære Luke, så lægger jeg hånden ind over hovedet på dig, ikke? Så det var sådan Jesus han gjorde, når han gerne ville vise, at vi gerne vil være sammen med hinanden. Kære Luke, tillykke med din konfirmation. Må Gud, vores himmelske far, bevare dig i en glad tro. Hjertelig tillykke med din konfirmation. Fred være med dig. Amen. Oscar, Alexander, Sigler, Beckmann, vil du, kære Oscar, da du var lille, så blev du døbt i Hans Edel Kirke. præcis Hans Edel Kirke, og jeg tror, det ligger inde i København. Nu er du en stor dreng. Derfor spørger jeg dig, Oscar, Alexander, Sigler, Beckmann, vil du konfirmeres nu i den kristne tro? Ja. Kære Oscar, tillykke med din konfirmation. Må Gud, vores himmelske far, bevare dig i en glad tro. Amen. Fred være med dig. Rasmus Ravnholdt. Dear Rasmus, when you were little, you were baptized in 300. Yes, det er også i København. Yeah. Now you are a big boy. That is why I ask you, Rasmus Ravnholdt, do you want to be confirmed now in the Christian faith? Yes. Yes, I do. Dear Rasmus, congratulations on your confirmation. May God, your Heavenly Father, keep you in a joyful faith. With peace be with you. Amen. Så konfirmander, så er I faktisk konfirmeret. I dag har I